Der er et klassisk princip inden for filmen, der hedder show, don't tell. Og det går ud på, at jamen, hvis man for eksempel vil have, at publikum ved, at en person er ond, så viser man, at den person gør noget ondt, i stedet for at have andre personer i filmen fortælle, at han er ond. Og det samme princip giver rigtig god mening at bruge i programmering. Hvis du går med idéer om et program, og du ved sådan cirka, hvordan det skal fungere, jamen, så er det meget svært at fortælle andre om det. Det ville være bedre, hvis du nu kunne vise dem det, men uden at lave programmet først. Og for at kunne det, så kan du bruge paper prototypes. Det er meget nemt at lave en paper prototype. Det eneste, du skal bruge, er papir, blyant, måske et viskelæder, en saks og nok også noget tape. Det man gør, er at man klipper eller man tegner alle dele af programmet, alt det som brugeren kan se på skærmen, tegner man på papir. Og hvis der er flere forskellige vinduer, flere forskellige elementer på brugerfladen, jamen så tegner man dem hver især og klipper dem ud. Og når man så skal vise det til nogen, jamen så viser man de her små stykker papir og flytter rundt på dem. Det er nemmest med et eksempel. Jeg har for eksempel lavet et lille klikkerspil, hvor nogle meteorer falder ned imod en månebase, og så skal man klikke på de her meteorer og få dem til at eksplodere, så de ikke rammer månebasen. Min paper prototype består af et billede af skærmen, hvor jeg har tegnet min månebase og stjernehimlen. Jeg er ikke så god til at tegne, så jeg har bare skrevet, hvad det er. Og så har jeg klippet nogle meteorer ud af små stykker papir, så jeg kan sætte dem ind her og flytte rundt på dem. Og jeg har også en komet, der kan komme ind i billedet. Og så har jeg i øvrigt også taget alle de andre skærmbilleder, der kan vises. Som for eksempel startbilledet her, præsentationsskærmen, Moonbase Protector, som mit spil det hedder. Og så til, når man nu har mistet point nok, når kometerne har ramt ens månebase, jamen så får man en game over, eller hvis man scorer tilstrækkeligt med point, inden tiden udløber, jamen så har man en level complete. Og det kunne jeg jo sagtens sidde med alle de her ting og lægge på og vise til en anden person, eller endda lade den person lade som om, at de spiller spil. Jeg kan sidde og flytte de her rundt, og så trykker den anden person med sin finger, og så siger jeg, ja, så vandt du. Men det kræver, at man sidder sammen, og det kan måske være lidt nemmere at optage en video, hvor du optager, at du selv spiller spillet, altså flytter rundt på papirerne her. Så det næste trin er at skulle optage sin paper prototype. At optage en paper prototype er ikke andet end at placere et kamera, der filmer ned på bordet, hvor du har paper prototypen liggende. Og det kan du gøre på rigtig mange måder, hvis du har et løst webcam, som for eksempel det her, og en arkitektlampe i nærheden, der kan indstilles, så den hænger lige over paper prototypen, jamen så kan du montere dit webcam her, og jeg vil lige lægge den på plads der, og så filme på den måde. Hvis du ikke har et løst webcam, så har du i hvert fald en telefon af en eller anden art, som har et godt kamera her på bagsiden. Hvis du kan få en anden person til at stå meget, meget roligt og holde kameraet her, så kan du selvfølgelig gøre det. Det kan være utroligt svært. Så jeg tænker for eksempel at tage en stak bøger og lægge her, og lad mig se. Ej, det er slet ikke højt nok. Den skal højere op. Den skal højere op end nu. Sådan. Og så min telefon, så skal telefonen jo ligge sådan her og balancere ud over. Det kan min telefon ikke finde ud af at gøre. Men så er det jo, jeg har mit tape. Så jeg taper simpelthen telefonen fast til bogen. Det er måske en god idé at tage en bog, der ikke er alt for fin. Sådan. Og så vipper den alligevel, så jeg skal lige have på den anden led også. Og så måske også lige en bog ekstra for at holde. Sådan. Så er klar til, at jeg kan filme. For at jeg ikke skal komme til at flytte for meget rundt på det hele, så er det en god idé også at tape
selve paper-prototypen fast. Sådan her. Og så har jeg fundet ud af, at når mine hænder de er herinde over, så fylder de sådan set hele billedet. Så jeg har taget nogle små plastikpinde. Det er faktisk en antenne fra et Lego-rumskib. Og så tager jeg lige et stykke tape på den. Og klistrer mine små løsdele fast her. Det behøver ikke at være særlig pænt. Så kan jeg sidde og fyre dem her. Se, så kommer metoden af. Og når brugeren så trykker på den, så. Og så har man vundet. Det er alt, hvad der skal til for at lave en paper prototype. Optage den, så du kan dele den med andre. Og så kan de vurdere dit program, uden at du har skrevet en linjekode. Så god fornøjelse med det.